En mor skal ikke lægge sit barn i graven. Mareridtet kvæler mig. Mor? Det var en klient. Han afslørede sig selv under hypnose. Som fortalte, at han slog ihjel. Det har han gjort masser af gange. Han vil slå en pige ihjel i aften. Der har været forlydende om, at der er piger, der forsvinder. Rygter. Den mand, du har mødt, han er mor. Jeg kom hjem fra arbejde, så han ved jævn. Jeg forstår godt, at du er bange. Det er fordi, du gør mig bange! Du skal fortælle mig, hvad du ved. Du skal love mig ikke at dø. Hvad har vi to talt om?